Trykket på maven slår nu alarm. Anusens port er øm og varm. Slipper kontrollen, alt er klar. På det kolde bræt med halen bar. Ringmuskel stramme som den mørke port. Jeg er på tynden, jeg skal lave stort. Og klumpen den rammer kummens vand, så det sprøjter op på min tissemand. Trykket på maven er nu forbi. Hullet i enden er lukket i. Tag et stykke lampe og tør mit hul. Trækker buksen op fra det kolde gulv.